første jeg skal gøre, det er at åbne et pack, så jeg kan se, om jeg skal lave min video eller ej. Springer over. Jeg fik nogle guldspillere, så det var egentlig nogle okay spillere. Så ja, vi laver videoen. Det første jeg skal gøre, det er at spille en kamp. Jeg skal møde et Chelsea hold. Nu skal jeg nævne mine spillere. Min træner hedder Dori, hedder Jes, Lorente, Markovic, Lallana, Johan Mata, Isco, Fabio, Chiellini, Kor, Toys, Royo, Zabaleta, Howard, Bender, Jose, Martin, Ramos, Vermaelen, Licksteiner, Kunko, Høvedes, Korka, Gorkov, Gargano. Så vi går i gang med at spille kampen. Jeg har fået en stadion her, ja. Nå, vi går i gang. Og vi er i gang med kampen, og det. Nej, det er ellers godt taget Chelsea's målmand. Eller det er et godt skud, kan jeg sige. Ej, det er nok det dårlige stjernespark, jeg har lavet. Nå, laver et udspark. Går der. Der står i professionel og ja. Så nu er det til at lokke den. Og så hovedet ind. Sådan. Det var Lorente scoret. Står deroppe. Ja, jeg vil lave en udskiftning. Jeg tror, vi tager Licksteiner ind. Mod med Markovic. For at det skal gå hurtigt til at Licksteiner kommer ind og Markovic ud. Så kommer de ud nu. Markovic ud. Licksteiner ind. Det står jo 1-0, og der går 27 minutter. Ikke længere. Men jeg laver et skud. Den sidder den der. Næsten helt fra midten af. Ja, okay. Ikke helt fra midten af. Men det er et godt mål. 2-0. En halv time ind. Jeg prøver lige. Vi kunne ikke være lige så heldige. Men ja, men jeg synes han er god. Jeg sælger ham aldrig. Han er noget med 10.000 værd. Så ja. Ups, ja. Nu laver jeg ikke, jeg skyder sådan der mere. Fordi det er slet kedeligt at se på.
Nu tror jeg lige, jeg laver en skudfinte. Ej, jeg prøvede ellers at gå til siden der. Men så fik jeg lige 3-0 mål. Få 500 coins for det her. Eller... Ej, det der. Det var så tæt på. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor der ikke blev mål der. Nej, men i hvert fald, der halvleg i den her kamp. Og ja, det er også den eneste kamp, jeg kommer til at spille i den her video. Og efter det her vil jeg ikke åbne et contract pack for at træne og sådan noget guld. Sådan noget. Og så er videoen færdig, eller jeg ved ikke, hvor lang tid videoen kommer til at vare. Ikke så lang tid. Sådan tror jeg. Og det var ellers lidt uden for Strasbourgsfeltet. Den kan jeg godt forstå at redde. Det var da så godt skud. Lang aflevering til Lorente. Som det også Terry, der kommer der. 126, det ved jeg ikke, hvorfor de har ændret det i FIFA. Nej, man skyder godt nok højt der. Ved jeg ikke. Skal vi dig ud, eller hvad? Matik. Skifter Matik ud. Eller andet, jeg ikke kender fortalt, så jeg holder ikke så meget med Chelsea. Så ja. Eller... den sidder den der. 4 eller 3-0. 3-0. Og der kampen er snart færdig, så nu er vi sikre på at vinde. Eller vi vinder kampen. Vi har også et vældigt hold. Ej, det der, det var for dårligt. Den skulle lige gå forbi ham. Væk med den. Her. Jeg prøvede ellers bare at skyde den væk, sådan, så de ikke kan nyde den så meget. Så skød den bare væk sådan. Jeg tror vi kan nå 4-0. Godt. Ej, mand. Boston. Hvor dårligt skudfinte det der. Så skal jeg prøve at lave mig en anden skudfinte. Nu er halvkampen er færdig. Jeg tror jeg får 500. Og lidt mere. Ja, 524. Det er okay. Nå. Der er i hvert fald. Nu mangler jeg i hvert fald kontrakt. Og så tror jeg åbner et pack, og så tror jeg videoen er færdig. Ja, nu åbner jeg et pack, og så er videoen færdig. Kommer ikke til at få spillere i det ved jeg. Hvor der er sagt. Jeg ved ikke, om jeg åbner et premium silver pack, eller hvad jeg gør. Jeg tror, jeg tager og åbner et premium silver pack. Nej, det var ikke et godt pack. Jeg åbner et bronzepack bare for at åbne. Sådan. Jeg ved ikke rigtig fik, hvem var det? Ikke noget, jeg troede lige, det var noget, den der målmand, der var der. I hvert fald, så tak for at I kiggede, og nu er videoen færdig.